Ja, nu til vinna 6-21 mot VF, Lukke. Tak skal du have. Hvad er der press af det stund? Om der var pres på kampen? Ja, det var der. Vi var bagud 21-19, da der er 10 minutter igen. Men alligevel så føler man sig sådan rimelig sikker. Problemet i vores spil i dag, det var helt sikkert angrebsmæssigt, at vi ikke kunne løse deres forholdsvis flade 6-0-forsvar. Om det er fordi vi ikke får skudt ordentligt, eller vi ikke er tålmodige nok, det skal vi lige kigge på videoen, når vi kommer hjem. Men det kommer at tro at det kan brede det de første 15 minutter. Altså, vi står kanon i forsvar. Altså, vi holder VIF ned på 21 mål, og de har nogle rigtig gode skytter i både Samuel, RTG, Magnus Müller og det der. De kan godt være svære at holde. Vi dækker en forholdsvis både flad og offensiv 5-1 derovre. Det får Gersten selv lov til at bestemme, og Gert Agner og Tony ind i midten. De holder rimelig styr på det i midten, og det gør, at vi holder dem der nede, og så kan man vinde de fleste kampe, hvis man kan holde modstanden nede på 21 mål. Alligevel, så var det serie jævnt mellem ligene. Helt det var en god sted? Jamen, det var en super fed kamp at se på som tilskuer, tror jeg. Der er jo selvfølgelig mange afbrænder, og Eli står en god kamp dernede. Darni har en god første halvleg, og Ole har et godt sidste kvarter, ikke, også for os. Og det betyder da også meget, at det gør, at... Men kampen, det var sgu... Jeg tror, det var fint at se, ikke, også. Og så fordi det er på vores hjemmebane, og mange af vores tilskuere, så jeg tror, at de var glade nok for resultatet. Hittar vi frem etter, så vann H41 mot næstan der. Hette gjør så at det enn ikke er helt sikre i finalen. Men hva heldt om våden her? Jamen, jeg vil sige, at vi er 95% sikre på at komme i finalen. Vi skal tabe de 3 sidste kampe. Nu har vi 14 dage inden vi skal spille mod H71 her i Koldafjord igen, og der kan vi jo selv afgøre, det er jo en slags finale for det. Men taber vi den, så er det jo ikke nogen katastrofe, så skal vi bare slå bare. Men vi skal bare vinde en af kampen, eller H71 skal sætte 1 point til, ikke også? Og H71 mangler stadigvæk os og Klaksvig og Vestmann, og vi mangler Tintel og SØF ud over lige H71. Så jeg vil sige, at vi skal bare lave 1 point, så jeg tror, den er der. Janne fra KF, NFR, Gjersted, Lukke ved Siklen og gå etter i FM. Mange tak skal du have.